Velkommen til 9. A-nyheder. Mit navn er Louis Vorgård Jebsen. Vindmølleproducenten Vestas har præsenteret et underskud for året 2012 på 713 millioner euros. Det svarer til 3,5 milliarder kroner. Og eksperter vurderer, at vindmøllegiganten heller ikke vil få det let de næste par år. Vestas har varslet fyringer, men endnu ikke hvor mange. Og vi skal ud til Morat i Mali. Der er krig i Mali lige nu, og Morat, hvordan er situationen? Ja, tak, Lukas. Som I kan se, så er der stadig massiv kampe i Mali. Tilbage til dig, Lukas. Jeg håber, du er okay, Morat. Så skal vi over til Mathias. Der var noget med et uheld ude på Skanderborg motorvejen. Som I kan se. Pas på! Er du okay, mand? Som I kan se, så er der sket 4 ulykker her på motorvejen ved Skanderborg. Det har så forårsaget massive køer, men heldigvis ikke nogen til skadekommende indtil videre. Det er en uheldig dag for vores reportere. Vejret skulle gerne være meget mere roligt, Frederik Hansen. Lukas, som I kan se, er skyen på vej ind over os, så det begynder snart at regne helt vildt. Og jeg tror ikke, solen virker, for det er fucking koldt. Tak for i dag.